rigtig hjertelig, hjertelig velkommen derude. I dag, der skal vi snakke om fællesskab, og jeg sidder mellem Pipper. Hey, hey. Og Nuller. Hej. I to, I er jo gode venner. Nej, det er vi ikke. Hov, hov. Det er mig. Jeg er blød. Du er så bitter. Hvor Nuller niks. Luk dåsen. Hvor den blød, han tager. Din bølleøl. I begge to lader humle og vand! Nuller, du er bare alkoholfri. Rigtig hjertelig, hjertelig velkommen i dag. Vi skal snakke om fællesskab. Og her sidder jeg mellem Piller. Hej. Hej med dig, du. Og til min anden side, der har vi nemlig Nuller. Hej. I to, I er jo gode venner. Nej, egentlig ikke. Det var bare starte sekunder. I begge to lader humle og vand! Nuller, du er bare alkoholfri.